Så. Ja, man skal lige komme sig over sådan en kamp her, det skal I også. Jeg bliver nødt til her mellem jer at kigge på det sportslige. Det sportslige, hvor man jo sige, at det ikke kan, det kan ikke være bedre. Altså, vi spiller jo noget af det bedste, et dansk klubhold har gjort i mange år. Der er jo meget, meget få pletter, vi kan tage i dag. Vi udspiller i Slagelse FO-hold. Man skulle tro, at vi var Green Team, fordi det, vi spiller i dag, det var på meget højt niveau. Jeg håber, I fik en god oplevelse. Vi er i hvert fald meget stolte som hold og kan slå Slagelse med 14 mål. Ja, skal vi ind over det hånd. Det er helt rigtigt. Og samtidig vil jeg fortælle jer, da vi stemte på kampen spiller før, der var det faktisk sjovt at se, fordi der lå 14 stemmer på Aalborg DH. Nu ved jeg ikke, hvem der er blevet kampens spiller, fordi der var rigtigt at se i forhold til presse, men man må sige, at man bliver nødt til som træner at kigge på Djukinas dopsatest. At man som 34-årig kan spille på sådan et højt niveau, det er jo fantastisk. Og heldigvis har vi næste år, det synes jeg, vi skal være stolte af. Ja, og så er det sådan, at når vi har det her møde, så er der mulighed for at stille spørgsmål til Christian. Der er der ikke nogen i dag. Nej, det tror jeg heller ikke. Jeg har et spørgsmål. Jeg tænkte den her, der var ikke noget tilbage først heller, så jeg bare lige forlod banen. Jeg bliver spurgt om, hvad jeg tænkte, da Slagelse forlod banen. Jo, men jeg vil sige, at i starten troede jeg ikke, det passede. Altså man ser sådan nogle billeder igennem og siger, at de forlader ikke banen, men det gjorde de. Men jeg synes, at jeg lynhurtigt tog fat i holdet, og vi fokuserede på at slå lort af i første halvleg. Da kampen skulle afvindes færdigt, vi vidste, at de kom igen. Jamen, så synes jeg, at vi som hold og som klub var professionelle, vi var klar til at spille videre. Men det er klart, at de tager noget fokus fra spillerne, og det sidder vi jo lidt andet sted i hovederne i resten af kampen. Selvom vi spiller en stor anden halvleg, så er det klart, at det sidder lidt. Så vi kunne måske godt på dagen have vundet med en 18-19 mål, vinder kun med 14, men skal være stolte af det. Så det tager bare tungt der. Ja, og vi har et spørgsmål her. Christian Dalsbosen, har du nogen fornemmelse af, hvad følger det vil få ved DHF, at Slagelse forlader banen? De skulle jo bortdømmes for at spille om det danske mesterskab. Jeg synes, det er et meget interessant spørgsmål, du kommer. Jeg tror, helt Danmark de stiller sig det spørgsmål, du kommer der. Jeg er desværre ikke dommeren i svaret, og man kan sige, at heldigvis var det på direkte tv. Vi gik direkte ind over børnetimen, som er kl. 18, men det var samme underholdning, der var. Så man kan sige, at vi ligger på samme niveau, så hvad afgørelsen er, det er heldigvis DHF, der tager den, og det er vi ikke herre i. Vi er herre i, vi også har lagt protest i forhold til det, der er sket, og det kan vi danne os i klubben af en vurdering, hvordan vi takler den i dag. Ja, tak. Og Alex. Ja, Christian. Havde du i den vildeste fantasi inden dagens kamp forestillet dig, at du skulle øge 13-målssejren over Slagelse til 14-målssejren i dag? Vi har altid store ambitioner, men lige frem at slå dem med 14 mål, men altså, som jeg siger til, altså, se det udefra, må I også være stolte som fans, sponsorer, publikum. Det vi leverer i dag, det må jeg sige, noget af det bedste, jeg har set, et hold, jeg har haft, der er leveret, det må jeg sige. Det kan ikke beskrives større, det var meget, meget flot. Ja, det tror jeg ikke, der er så mange, der er i tvivl om, Christian. Det har du fuldt opbakning til her. Er der flere, der har vi her lige herovre, ja? Ja, Dalmose, tillykke med sejren. Jeg har et spørgsmål, det vedkommer musik til mig i kampen i dag. Nu mister vi jo desværre nogle spillere, og man ser Ikast, og jeg kan nævne Glock og mange andre, de opruster på fuld styrke. Har du ikke bare lidt positivt at sige om alle, når vi skal se næste år, hvor vi glæder os selvfølgelig til at komme igen? Uden du prøver at nævne nogle navne, hvis du ikke kan det. Jeg synes, det spørgsmål er meget relevant, og jeg synes også, det er et godt spørgsmål, men vi er jo den her tid, hvor at vi er ved at få spillere ind, vi er ved at få holdet på plads til næste sæson, men har også haft i dag nogle personer til stede, som skulle se på forhold i forhold til de spillere, at vi håber at få til klubben. Jeg sidder her og nævner navne, det kan jeg desværre ikke, der er både kamera og journalister, men jeg kan kun
håbe og tro på og arbejde på, at de spillere, som vi har i kikkerten, kommer, og jeg kan kun sige, at det ser positivt ud, og at vi selvfølgelig næste år også håber på et stort hold. Det arbejder vi for en år på, siger det. Ja. Jeg vil sige, mener I ikke, Christian, at vi kunne blive gode politikere med det svar? Jeg er sikker på, at du bliver, Christian. Du har en karriere der også. Hvis ikke der er flere lige nu her, så er vi nødt til sådan lige at spille op, fordi Christian skal tilbage til pressen derovre. Så har du mere at sige, Christian, så værsgo. Jeg kunne slutte af med, at vi på onsdag har en meget, meget afgørende kamp mod Kolding hjemme. Man siger lidt om, nu er Kolding hjemme, jamen det vinder, ja det er rigtigt, men der er noget, der hedder målforskel. Og selvfølgelig går vi efter stadig at blive nummer 1 i grundspillet, selvom at vi er 6 point bagefter og har en kamp, så går vi selvfølgelig efter at blive nummer 1. Men skulle vi så tage andenpladsen, så er det mål, og derfor er det vigtigt, at I også kommer. På onsdag, det er 19.30, der skal jeg så komme. Jeg skal sørge for, at spillerne er til stede, at de er klar. Men sørg nu for at møde op. Vi har brug for jeres hjælp, så vi kan gå alt, hvad vi kan for at få den anden plads. Hvis det er det, vi skal gå efter, så gør vi det. Okay? Ja tak, det var en bøn til jer. Skal vi give ham en ordentlig hånd? Tak til Aalborg DH.